Live her fra vores lille studie 2 igen her på Metallicans Media Day, og jeg har prominente personer i studiet den her gang. Thomas Bjørring, kommerciel chef for Metallican, René Jørgensen, direktør for Frederikshavn Whitehawks, Kjeld Havgård, marketingchef i Sønderjyske, Torben Skovsgaard, direktør for Blue Fox, og Lars Laursen, direktør i Aalborg Pirates. Vi har jo taget jer fire ind, fordi at I var de hold, der var med i Metal Final Four i sidste sæson, og det er et af de emner, vi lige skal vende her i den her lille ligasnak. Thomas, vi starter over med dig. Aalborg har jo haft permanent værtskab og har gjort det godt for Metal Final Four her de sidste 3-4 år. Er det vel? Jeg kan ikke huske, om det er 3 eller 4 år. Men i hvert fald har det været fast i Aalborg, og nu sker der noget nyt i forhold til til budene her på Final Four. Kan du ikke prøve at forklare det nye? Jo, det nye, først og fremmest så er det vigtigt at forholde sig til, at den struktur for, hvordan man får et Final Four, det bliver defineret af divisionsforeninger, det vil sige de herrer, der sidder her, plus deres kollegaer, når der er. Vi har haft en struktur, som vi nu har arbejdet med de sidste 3-4 år, som du siger, og der er måske en plads til, at det også kan gøres på en anden måde. Så det er klart, vi satte os ned på sidste divisionsforeningsmøde og evaluerede på processerne omkring det. Alle, der er masser, der har holdninger til, hvordan det er, det kan hænge sammen. Og dem lytter vi til, og så forsøger vi at strække noget sammen, som giver mening for flest muligt i sådan et setup. Og det er den proces, vi er i lige nu. Det vil sige, at der er kommet en masse input fra alle direktørerne i divisionsforeningen, ikke kun de fire her, som havde fornøjelsen af at deltage sidste år. Og dem forsøger vi så at lave et setup på. Og der er flere ting i spil på nuværende tidspunkt. Og et af dem, det kunne for eksempel være, at vi selvfølgelig gerne vil føre nogle af de ting videre, som vi har haft stor succes med i Aalborg over de sidste 3-4 år. Lige så vel som der også er plads til nytænkning, men også i lige så høj grad, så skal vi også ære at forstå det samarbejde, vi har med Dansk Metal, hvor Metal Final Four er blevet en helt anden størrelse og en helt anden kaliber, og det skal Aalborg have en stor tak for, selvfølgelig også, i forhold til, for det er imod væk dem, der også har været stand til at tænke ud af kassen på det. Men vi er alle sammen også opmærksomme på, at Metal Final Four er jo godt for en hvilken som helst by. Det er godt for ishockey, når det kommer rundt i landet, og det har vi alle sammen faktisk en stor interesse i. Og de ting forsøger vi at tage højde for nu, for der er ikke ret mange klubber i Danmark. Jeg ved godt, der er folk, der siger noget andet, men jeg våger den påstand, at størstedelen af de danske klubber kan godt afvikle et Final Four. Vi skynder os lige at række mikrofonen helt over til Lars over på kanten. Lars, hvad er det, I har gjort siden Final Four er blevet så stor en succes op i Aalborg? Jamen, jeg tror, det er mange ting. Jeg har drillet med et par gange, at nogle gange så er man blevet så dygtig, at man er nødt til at lave reglerne om. Så vi tænker lidt, det er sådan, det er. Ej, spøj til side. Vi har nogle rigtig gode faciliteter i Gigantium, ikke? Og så kan man sige, hvis vi vil lave en koncert, så låner vi håndboldhallen. Hvis vi vil lave lejeland, så låner vi en idrætshal. Og det har vi forstået at tænke ud af boksen og gøre det. Jeg synes faktisk, at det vildeste, vi har lavet, det var det år, hvor der var corona, hvor vi lavede drive-in-bio udenfor. Så jeg synes bare, vi har sat os ned, og så vidste vi, at vi skulle konkurrere med tre andre, der skulle byde, og så måtte vi jo finde på det bedste, vi kunne. Vi giver den videre til Torben. Du var med sidste år. En hissig finale, husker jeg. Aalborg og Herning, der spillede finalen. Torben, I kunne vel også godt tænke jer at hoste en Final Four, fine faciliteter i Herning? Helt sikkert, det kunne vi. Vi var nok af den overbevisning sidste år, at det setup, der var i Aalborg, det var svært at match, og at man havde jo en drive for at lave det. Så jeg synes, at vi valgte måske nok at bakke op om, og i hvert fald at gøre det igen et år. Fordi jeg synes, det er nogle fantastiske rammer, som Larsen siger, og det giver nogle muligheder, som ikke ret mange andre har. Men når det så er sagt, så er jeg også enig med Thomas i, Det kan afholdes under mange andre måder og gøres med andre setup, som jeg tror vil være lige så godt for ishockeyen. Og det, jeg så synes måske, der er vigtigt, som jeg tror er vigtigt for os alle sammen, det er, at det måske, når vi er en lille hockeynation, er også vigtigt, at vi kommer rundt i hockey i Danmark. Så på den måde tror jeg, at det kan være godt at få det spredt til en anden landsdel, kan man sige. Og man skal selvfølgelig kvalificere sig, for man får lov til at byde. Sådan er det jo 16 kampe, de første to runder mod hinanden, de fire bedste hold videre til Metal Final Four. Hvis vi rækker videre til Kjeld, hvis vi går lidt ud fra Metal Final Four til ligaen generelt. Du har været der i en menneskealder, Kjeld, som speaker og tæt på eventsene nede i Sønderjyske. Hvad tænker du, hvordan tænker du, at ligaen kan tage næste skridt i forhold til at udvikle sig, hvis vi nu taler hele ligaen i forhold til tilskuere og arrangementer osv.?
Det er et rigtig stort spørgsmål, du stiller der. Men jeg synes, vi skal, vi skal lære erfaringerne, blandt andet fra det, I laver i Aalborg. At det her, det handler om, at vi skal underholde. Og der skal vi jo sætte nogle rammer op og gå i dialog med vores fans og med vores sponsorer og vores tilskuere om, hvad er det, I gerne vil have? Vi sætter forskellige aktiviteter i gang til den kommende sæson her, som ligger rundt og uden om, hvad skal vi sige, selve kampen, og det er simpelthen fordi vi er i meget, meget tættere dialog med det publikum, der er. Og jeg tror, vi skal tage dem ind til forskellige hockeyhyggearrangementer osv., og så spørge, hvad de egentlig godt kunne tænke sig. Fordi der er rigtig mange gode meninger, og de vil kun det bedste. Vi giver videre til René. Jeg tænker jo, I vil også gerne uden for Frederikshavns grænser og hente nye tilskuere. Vi ved jo alle sammen, at vi har mange, mange trofaste hockeytilskuere, og desværre er måske at hente nye mennesker ind i hallerne. René, hvad tænker du om det? Hvordan får man hentet de her 500 ekstra, som ikke har set hockey før, ind i hallen? Jamen, altså det gør du både ved, at vi bliver eksponeret på TV2 nu, ikke? Det skulle gerne kunne give os en større fremgang på den side. Men de arrangementer, som Lars skal lave ude i Aalborg, det er så specielt. Det er så godt, både for vores fans og for vores sponsorer, så det skulle gerne kunne bidrage til hele ligaen. Kan I lægge nogle ekstra lag på i Frederikshavn med de faciliteter, I har? Ja, det kan vi sagtens. Vi har plads til 4.000 mennesker, så det er muligheden. Jeg ved godt, at byen ikke er så stor, men vi skal have lidt succes, så kommer menneskerne også. Yeah. I skal have lidt succes. Tror du, I får det med det nye træning, altså, efter jeg i mange år? Man kan jo sige, vi er fremtidens ishockeyhold, forstået på den måde. Vi har satset på unge spillere i år. Vi prøver noget nyt. Vi har et nyt trænerteam, og indtil videre, så synes jeg, det er vildt positivt. Vi giver mikrofonen videre til Thomas. Jeg ved jo, du studerer mange udenlandske ligaer og sportsgrene for den sags skyld, og lader dig inspirere der. Hvad tror du, Thomas, hvis du skulle give råd videre til de fire her? Hvordan kan de få flere tilskuere i hallen? Hvordan kan de udvikle deres events? Jamen, jeg synes faktisk, at størstedelen af både de her, der sidder her, og for den sags skyld også deres kollegaer, at folk er generelt meget bevidste om, at det her det er underholdning, vi har med at gøre. Det vil sige, at vi har en stor fast skare af mennesker, som elsker ishockeyen, for det ishockeyen er. Men det, der er lige så interessant for os, det er jo de mennesker, der måske ikke har fået øjnene op for det endnu. Og de skal nogle gange motiveres af nogle andre forhold end det primære produkt, som er ishockeyen. Det er ikke søde honning i ørene for den gængse ishockeyfan, men måden hvorpå, at man øger den her masse, og det er immer væk nok måske en af de mest simple ting, man kan tage fat på i første omgang, det er evnen til at tiltrække mennesker. Og man har ishockey, og det tiltrækker en vis volumen af mennesker. Det spændende, det er at få fat i det næste lag. Og det bruger vi faktisk krudt på. Ikke det gør de hver især, men vi bruger det faktisk også ud fra en ligaforståelse, hvor vi prøver at inspirere hinanden til at dele de her gode initiativer med hinanden. Fordi summa summarum er, vi finder på mange nye og innovative ting, og jeg tyvstjæler selvfølgelig også at prøve at inspirere med fra masser af andre lande. Men noget af det mest simple, man skal tage fat om, fordi det er noget af det, der smitter allermest, det er det her med en god stemning og masser af mennesker i hallen. Og det er ikke altid primære produkter, der skal gøre det. Det kan også godt være nogle andre ting. Det er fuldstændig gængse købmandsmekanismer i forhold til service, til underholdning, let tilgængelighed og et udvalg. Nogle af de her ting kan man tage med sig for, ligesom at kan booste oplevelsen af at være en hal, og det gør man allerbedst med, at der er mange mennesker. Og hvad med det 10. hold, René? Hvis vi, skal vi have et 10. hold i Metalligaen, og hvor skal det være? Jeg tror, hvis jeg siger på Sjælland, så er nogen af klubberne på Sjælland, der siger, at der ikke er spillere nok. Det har jeg ikke bud på, at det vil være lækkert med et 10. hold. Men om der er plads til det, og der er spillere nok. Lige nu snakker vi omkring, at der er for få spillere i den danske liga, som har niveauet til at spille. Sætter du et 10. hold op, så tror jeg ikke, det bliver nemmere for de københavnske hold at finde materiale til det. Så vi måske op og skal have fat i den 10. eller 12. udlænding. Og det spørgsmål, er det godt for dansk ishockey? Vi kan jo lige spørge Skovsgaard. Et brag mellem Herning og Aarhus. Ja, jeg er helt... jeg tror, vi alle sammen er tilhængere af, at der skal et hold mere til. Og jeg synes, der er to områder. Der er trekantsområdet, og der er for så vidt også Aarhusområdet, som ville være helt naturligt. Og så kan det godt være, at man også snakker om, at Slagelse kunne være et område. Men jeg tror, hvis vi kunne få et hold i første omgang, så ville det være rigtig stærkt. Og der, hvis man skal kigge på, hvor er økonomien også, så tænker jeg, at Aarhus ville være et rigtig godt bud. Fordi de burde med få midler og kunne få et hold stadig på benene. Kjeld, hvis du har været med i mange år, der var også en gang, der var op- og nedrykning.
det var spændende dengang. Ja, det var spændende faktisk. Det husker jeg også. Det var en god feature. Du kunne vel også godt tænke dig, at der kom lidt afveksling og et par nye hold måske? Jamen, det er jo utroligt spændende, men det skal jo også være sådan, at det har en sportslig berettigelse, synes jeg. Fordi at vi beder også publikum om at betale en billetpris for at komme ind og se noget underholdning. Og så skal det jo have en sportslig relevans i forhold til det, så det skal jo kunne holde vand. Og jeg er lidt enig med dig, Torben, her også i forhold til Aarhus, lyder der som et utroligt spændende projekt. Og så er der nok også noget på Vestjylland, hvis man skal se lidt længere ud i fremtiden. Men så Aarhus er rigtig, det lyder spændende. Vi kan alle være enige om, at der nok skal bygges en halv eller to, før vi skal have alle drømmene opfyldt. Ja. Over til Lars. I Danske Mester i events og Metalligaen, og I har koppen hos jer også. Kan det næsten blive bedre, Lars, i den her sæson? Nej, man er jo aldrig bedre end sin sidste kamp, og der er vi jo glade lige nu, ikke? Men der starter jo noget nyt, og Vi søger den der ekstra procent og skal holde os skarp, og det er over hele linjen. Det er på eventer, det er på banen og alt muligt. Det bliver ikke nemt, men det er jo det, vi er der for. Der er tre, der er på jagt efter dig, kan jeg se allerede nu. Ja. Så Aalborg forsøger at forsvare mesterskabet, og tak til Lars, Torben, Kjeld og René og Thomas for den her lille snak om Metalligaen og Final Four og fremtiden.